Namaste og godmorgen. Jeg håber, I har haft en dejlig uge. Jeg tænkte, at vi skulle arbejde lidt med vores rygsøjle i nogle bagoverbøjninger i dag. For mig er det i hvert fald noget med at få strakt sidekroppene ud, aktiveret psoas, styrke psoas, strakt psoas. Så vi skal lave lidt af hvert, lad mig sige det sådan. Jeg kan ikke se, hvad I skriver, men hvis mange skriver, så kan jeg se, at der sker et eller andet. Så hvis pludselig lyden ryger, så er det måden at gøre det på. Jeg har også en lidt større skærm sådan til siden, jeg kan kigge på. I må meget, meget gerne komme op og sidde, så op og sidde godt med en lang ryg, og måske sidder du på en klods, måske et par tæpper, sådan så du får lidt hjælp til at holde et lille svaj i lænden og holde en lang rygsøjle. I må rigtig gerne have to klodser, og muligvis, hvis tiden er til det, så tager vi også lige og åbner hofterne med et bånd. Hvis du ikke har et bånd, så kan du sagtens gøre øvelsen alligevel. Hvis du ikke har klodser, så går det nok også, så må du bare bøje benene. Okay, så lad os starte med at lægge hænderne på knæene og lige trække skuldrene op. Og så bare lad dem sådan slide tilbage og ned. Og gør det lige nogle gange. Også så du løsner lidt i skuldrene, men også så du bare fysisk kommer ind og mærker din krop. Okay. Så lad os starte med en lille, det er måske lidt overdrevet at kalde en meditation, men lige at zoome ind og lukke øjnene og mærke. Så når du er klar, så luk øjnene. Mærk, du slapper af dine hænder og din håndled, sådan så armene egentlig ikke er aktive, men de prøver at give slip. Og lad åndedrættet passe sig selv, lad det være afspændt flydende. Når der er lidt plads mellem dine tænder og læber, prøv at slappe af dine kæber. Når tungen hvile i munden. Slap af ansigtet, huden i ansigtet. Men om at slappe af i kæberne, i tungen, og huden i ansigtet. Slap af omkring dine øjne. Måske forestil dig, at de var sådan brede, mandelformede. Føler sig noget bredt over øjnene, tændingerne. Slap af ind bag panden. Så mærk dit åndedræt uden at ændre det. Så du kan lade det komme rundt i kroppen, ud i kroppen. Er der nogle steder i kroppen eller et sted, hvor du tænker, at det som om åndedrættet ikke når helt derud? Så prøv at mærke det sted og lade åndedrættet søge dig ud af. Lidt som om du gør dig tilgængelig. Giver plads, giver lov.
Lad dine hofter blive en lille bitte smule tungere. Måske noget med at give lidt slip ned i hofterne, benene. En god forbindelse af grounding ned i gulvet, så du kan bevare den kontakt eller den følelse. Så mærk forsiden af rygsøjlen, som sådan strækker sig op fra hofterne hele vejen. Op til ganen, til toppen af hovedet, der rækker opad. Så opmærksomheden kom ind til hjertet, ind bag hjertet. Så lad samlingerne foran hjertet. Og buk hagen lidt ned. Det er om, at din yoga-praksis er for dig, for din krop. For at gøre dig godt. Det kan være, at du vil sætte en intention for praksisen. Noget, du gerne vil minde dig om, eller noget, du måske gerne vil minde dig om resten af dagen, eller resten af ugen. Det kan også bare være en velkommen til dig selv. Så tryk hænderne blidt sammen, og så bare læg dem tilbage igen ned i skødet. Og så med en blødt blik, kig frem foran dig, løft hovedet lidt op, og så med øjnene sådan hvile ud langs med gulvet. Og sådan lige registrer periferien, siderne, og du også sådan kan se væggen, eller siderne der, hvor du er i det rum, du er i. Og så lad os starte med lidt nakke, så du tager hagen ned mod brystet. Du kan godt prøve at være lidt lang i ryggen og mærke et stræk i nakken, og så lader du hagen række opad. Prøv at strække bagsiden. Strækker halsen her. Helt sådan en lille løft i ganen, nakken. Og fortsæt. Kommer man tilbage til center. Så lader du øret tip over til højre. Når du prøver at hælde vand ud af øret. Hvilket vi altså siger, det er sådan lidt sjovt, for jeg ved ikke rigtig helt. Måske hvis man har været vandet, man hælder vandet ud og hører nu. Det er jo ikke lige noget, man gør til daglig. Brede skulder, lang ryg. Og så lad hagen pege lidt mere ned mod skulderen. Så du kan finde et andet stræk her. Og lad skuldrene slappe af. Kom tilbage med vandet ud af ørerne og kom op til lodret. Og modsat side. Lad hovedet køre til den anden side, så du prøv at tælle vandet ud af venstre øre, ned mod skulderen. Prøv at slappe af i din skulder. Og så lad hagen glide lidt mere ned mod skulderen. Rank rygsøjle, men afspændte skulder. Kommer tilbage igen til center. Gør vi det en gang til, lad hovedet falde over til højre. Og så den her gang kan du sætte din arm op og gribe fat i siden af hovedet. Du kan presse øret lidt op i din hånd. Så kan du lade den anden arm komme ned til gulvet. Og den kan du egentlig lege med. Det vil sige, at du kan sådan presse hovedet lidt op i din hånd. Og så kan du lade den anden hånd række ned mod gulvet. Det kan være fingerspidserne rør. Det kan være, at du flexer din hånd. Du er også velkommen til at prøve at dreje armen om bag ryggen. Drej armen en lille smule indad. Så nogen skal måske kigge op for at finde strækker, nogen skal måske kigge ned, og nogen er måske lige så meget så spændt af det. Lige meget hvad I gør, så strækker det. Velkommen i klubben. Træk vejret, og skulderen være tung.
Der kom tilbage til center, lige lad hænderne komme ned til knæene, og så lige prøve at mærke forskellen. Eller der bare blevet ved måske en følelse af lidt længere hals, nakke. Til den anden side med hovedet, over til venstre, armen op, og gribe fat i siden af hovedet. Og så, det kan være, at du sådan blidt trækker hovedet lidt til siden. Det kan også være, at du løfter øret op i din hånd, og så prøver at lade den anden arm række ned, højre arm ned mod jorden. Og måske flexer du den, måske fingerspidser ned skulderen så, eller du kan også prøve at dreje den om af ryggen. Det er lidt for at dreje armen indad. Skulderen, albuen er tung. Tyngdekraften træk i skulderen, så du kan helt slippe kæberne. Og bare kom tilbage igen. I luk øjnene, hænderne på knæene. Og så lader vi hovedet glide ned til brystet. Jeg gør det helt, fordi jeg har et mikrofon, men så lader du hagen glide fra side til side, så du så skulder hagen over til den ene skulder, ned til brystet og hagen over til den anden skulder. Du bare lader hovedet tage nogle halvcirkler fra skulder til skulder. Jeg markerer det bare. Du må godt tage nogle gode, lange cirkler. Og så bare komme tilbage igen. På en indånding, lad armene række højt op. Og på en udånding, hænderne til hjertet. Okay. Hvis du sidder på en klods, kan det være, at du vil ned. Vi skal sådan, lave et sidestræk med armen ud til siden, så du ånder ind kommer op. Så tager du højre arm over til siden og rækker venstre arm ind over. Tag en dyb indånding her. En dyb udånding. Så lader du armen glide tilbage, som om du vil prøve at åbne dine skuldre. Det kan være, at du kigger efter hånden, åbner op, ligesom breder ryggen ud, breder skulderen ud. Og så på udåndingen, så lader du armen komme hele vejen ned mod gulvet. Det kan være, den rør, det kan være, den bare rækker ud af. En gang til, kommer op, åbner og udåndingen. Ligesom rækker over mod den anden hånd. Og igen. Og når ud for over. Over. Okay. Spyt det andet ben forrest. Og så rækker du højre arm op over til venstre. Åbner siden. Så prøver du også at brede skulderen ud til siden, åbne sådan en kaktusarm. Måske strækker du armen helt ud, prøv at åbne skulderen. Og så på udånding, så rækker du den over mod dit venstre knæ, og måske er det bare over, måske er det sådan helt ned i jorden og folder lidt ned. Det kan også være, at dine ben skal mere i sukkasana. Kan jeg mærke. Måske var meget rart. Åbner. Du både åbner skulderen, giver den et stræk, men også åbner lidt siden. Og fortsætter. Den sidste gang. Gør mig hele vejen tilbage. Okay. Vi skal ned og ligge på ryggen. Og så kommer hele vejen ned. Jeg flytter lige mikrofonen. Undskyld, hvis det larmer. Så kommer ned og ligge på ryggen. Skal lave mavebøjninger eller aktivere vores psoas. Så starter med at placere fødderne i god hoftebredde, og så prøv at lade sacrum korsbenet presse lidt ned. Så lader du knæene pege opad hoftebredde. Tag en dyb indånding. Og tag en dyb udånding. Prøv at have lidt svaj, når du ånder ind. Prøv at bevare det svaj, og så når du ånder ud, prøv at blive ved med at ånde ud, og så prøv at se, om du kan presse luften helt ud af bunden af maven. Og så bare mærke, at du faktisk aktiverer mavemusklerne, men uden at miste dit svaj. En gang til dyb indånding.
Og dyb udånding. Vi ved med at ånde ud en gang til at ånde, ikke? Og ånder ud. Løft din hæle og løft din ben op. 90 grader cirka. Knæene over hofterne og fødderne på samme linje. Ja. Så hænderne fletter fingrene om bag ved hovedet. Så tager du en dyb indånding. Og så ånder du ud og løfter du hovedet. Så skal vi prøve, man kan altid sætte den ene fod i jorden. Så skal vi prøve at se, om vi kan tage højre fod i jorden og komme op. Prøv at holde en lille spænding i maven. Venstre fod i jorden. Og komme op. Højre. Og op. Og venstre. Så du prøver ligesom at holde hoften, hvor den er, og bevæge dine ben, uden der sker noget. Hvis det er udfordrende, bliver du her. Det kan også være, at du skal prøve at trække benet en lille smule længere ud. Og op. En lille smule længere ud. Og op. Og ud. Og op. Og ud. Og op. Du må godt ryste lidt i maven her. Vi aktiverer. Okay, og bare sæt fødderne i måtten, knæene ind til hinanden. Dyb indånding. Og dyb udånding. Dyb indånding. Så løfter du benene op igen. Vi tager 16 mavebøjninger. 4 i midten, 4 til højre, 4 til venstre og 4 i midten. Igen dine knæ 90 grader. Tag en dyb indånding. Den her gang presser du maven ned på udåndingen, lænden helt i gulvet. Og kommer op på 1. Og kommer ned. Og 2. Og ned. Og 3. Og ned. Og 4. Og ned. Over til højre, hold benene stabile. Og ned. Og 2. Og ned. Og 3. Og ned. Og 4. Og ned. Over til venstre. Du kan sikkert også mærke, at den ene side er stærkere end den anden eller nemmere. Meget almindeligt. Vi tager lige 4 i midten. Og 4. Og ned. Og ned ud. 3. Ned. Og 2. Nu. Oh. Super, sætter fødderne tilbage igen. Hænder lidt ud til siden, knæene sammen. Og bare lige mærk varmen, der begynder at komme. Prøv at give slip i din hofte og din sores. Vi skal nu lave, jeg vil ikke sige det modsat, men vi skal prøve at arbejde lidt med rygsøjlen på en anden måde. Så vi prøver at presse godt ned i vores korsben, vores sakrum. Så hvis du har bunden af rygsøjlen og haleben, så lidt højere op der, hvor der er lidt mere knogle, der presser du ned, sådan, så du har stadig lændesvaret. Prøv at presse ned. Og så prøv at presse blidt ned i midten af baghovedet. Hagen. Ikke ned til brystet, men lidt mere op mod himlen. Pres blidt ned i baghovedet, pres blidt ned i korsben og pres blidt ned i dine fodsåler. Og mærk, hvordan det aktiverer hele bagsiden. Og giv slip. En gang til. Ned i fødderne. Ned ved korsbenet. Blidt ned i midten af baghovedet. Prøv at mærke, om du kan mærke, at når du presser baghovedet ned i måtten, så aktiverer det lidt mavemusklerne. Og giv slip. Så hele bagsiden bliver aktiveret her. Pres fødderne ned, pres korsbenet ned, pres blidt ned i baghovedet. Du kan også tage skuldrene og overarmene ned. Og giv slip. En gang til. Så finder en aktivitet i bagsiden. Okay. Så herfra begynder du lige så stille at tippe halen. Jeg presser stadig lidt ned i mine fødder, mit korsben og mit baghoved. Tipper halen op mod loftet og begynder lige så stille at løfte hofterne op. Og komme op på skuldrene som sådan en skulderbro i bevægelse. Og så på udåndingen, så løfter du først toppen af ryggen i jorden. Lænden. Og kommer hele vejen ned. Prøv at slippe omkring musklerne ned i lænden. Og så tip halebenet, så du har et svar igen. Igen presser ned i korsben, fødder, baghoved, løfter halen og masserer hele vejen op til dine skuldre. Og kommer ned igen. Virvel for virvel. Det er bare en følelse af, at du bevæger din rygsøjle. Og svejer igen. Halen op ad lænden i jorden. Kommer op. Og så bliv heroppe og prøv at se, om du igen, nu har du korsbenet oppe, men har sådan en fornemmelse af, hvad skete der, da du pressede ned? Hvad der sådan lige slipper omkring dit korsben, pres ned i din fødder, pres ned i dit midt baghoved. Og gør dig lang i kroppen, pres ned i overarmene og skuldrene. Pres ned betyder, at du kan stadig trække vejret, det er ikke sådan, at du alt spænder op og slår i kæberne. Og kommer
Toppen af ryggen og hele vejen ned og svejer igen. Aktiver igen, pres ned ved korsbenet, fødderne, baghovedet. Løft hoften, rul hele vejen op på skuldrene, bliv oppe. Skuldrene måske lidt ind under dig. Slip omkring lænd og korsben, ligesom hvis du presser ned, nu slipper du det bare. Pres ned i fødderne, løft hoften lidt højere op, pres ned i midten og baghovedet, pres ned i skuldrene. Og kom hele vejen tilbage igen. Hæl lidt ud til siden, samler knæene, dyb indånding. Og dyb udånding. Okay, så ruller du over på siden og kommer hele vejen op. Og så finder du alle fire. Okay, alle fire. Hænderne i en god skulderbredde. Pegefingrene parallelle. Stærke arme her, brede skuldre. Prøv at føle, at du ikke begynder at, du må godt holde lænde, så var man ikke begynder at svare nu, men prøv at tage toppen af hovedet ud af og hale den anden vej, så du gør dig lang i kroppen her. Så du sidder maven lidt mere op mod rygsøjlen eller taljen lidt mere op, så du pakker ligesom forsiden ind mod bagsiden, pres godt ned igennem hænderne, især pegefinger og tommelfinger. Og så lad os løfte vores knæ, bare 5 cm. Prøv at presse godt ned i hænderne, stærke arme, så du kan næsten løfte baghjertet en lille bitte smule mere op. Prøv at presse knæene mod håndledene og håndledene mod knæene. Sidde knæene godt tilbage. Ånder ud og kommer ned. En helt almindelig kat og ko. Pres ned hænderne og rund ryggen og skud ryg. Bare tage eget tempo. Og på indåndingen. Lad maven ligesom synke ned. Lad hofterne tipse og åbne brystet. Og fortsætter og når ud, krummer ryggen. Kig ind mod navlen, mærk fylden på baghjertet. Nu ser jeg eget tempo og stadig guider det, så du kan vælge at gøre det i mit tempo eller bare dit eget. Og svejer. Og igen under en runder. Nå, svejer. Om. Nå, så. Ja, lad os finde en neutral. Placer højre knæ i midten, og så går din højre fod lidt ud til siden. Placer højre hånd ind på samme linje, og så begynd at faktisk også gøre det på en anden måde. Kom tilbage på alle fire. Ræk venstre ben lige tilbage. Knap hoftebenet op mod brystkassen, så du ligesom lader foden pege lidt ned, og jeg løfter venstre baglår op. Okay, så går vi højre fod til siden. Placerer højre hånd lidt mere inde på samme linje. Og så begynder du at åbne din venstre arm op mod loftet. Prøv her at mærke, at du vil brede din højre skulder ud. Den står på. Du skubber godt ned igennem armen. Også pegefingeren. Måske lidt tigerklør, sugekopper i fingerspidserne. Spred tæerne og åbn op. Trækker vejret her. Skuldrene væk fra ørerne. Og åbner op. Og på udåndingen kom hele vejen tilbage til alle fire. Okay, jeg ved jo, nogle af jer elsker den her. Og I ved også godt, hvem jeg tænker på. Okay, vi rækker højre ben ud til siden. Bare lige tilbage. Spreder tæerne. Og sådan at både trække foden ind i hoften, når du løfter højre balle. Gør dig lang i kroppen, stræk dig ud af, pres godt ned igennem hænderne, og så går din venstre fod lidt ud til venstre. Hånden kan du flytte lidt mere ind i midten, og så begynder du at åbne højre arm op. Og så du kan tænke det som om skuldrene er brede her, der strømmer energi igennem armene, igennem skuldrene. Hold maven inde, spred din tær, ræk ud gennem bagerste hæl, åbne op. Og nå ud, og kommer hele vejen tilbage. Lad os skyde ryg på udåndingen, krum ryggen. Og på indåndingens vej. Og igen krum ryggen. Slag. Så krummer vi ryggen. Og så i stedet for bare at sveje, så svejer vi brystet ned igennem armene, som om det var sådan astangasana.
Så vi sender brystet ned igennem armene, løfter sædeknoglerne mod loftet, løfter skuldrene mod loftet, sender brystet fremad, løft din knæ og kom hele vejen ned på maven. Panden i jorden. Okay. Bare lad armene komme ned langs med hofterne. Pres godt ned din vrist, stræk din ben, pres godt ned din hofter. Og så på en indånding, træk navlen væk fra gulvet, som om der lå noget skarpt under navlen. Hold det, og løft dit hoved ud af og lidt op. Løft dine skuldre. Bliv med at holde maven inde, og bliv med at række ud af. Og når ud og kommer ned, tager vi benene på. Så lad os bare holde hovedet nede, og tænk igen på at strække vores ben, pres ned fristen, navlen væk fra rygsøjlen. Eller undskyld, navlen mod rygsøjlen. Tænk nærmest, som om der lå noget skarpt under din navle, så træk lige maven væk fra gulvet, og så løft din ben ud af. Det bør ikke være så højt. Bare du holder forbindelsen til maven, og nu kommer ned. Begge ender løfter sig igen. Aktiver pressen ned i benene, sug maven ind, og så ræk ud gennem fødderne, ræk ud gennem toppen af hovedet. Og før du strækker dig langt inden i kroppen, skuldrene søger, himlen, armene kan række lidt opad. Ånder ud og kommer ned. Gør vi lige igen. Maven væk fra gulvet. Ræk ud gennem halen. Ræk ud gennem fødderne. Løft dem op. Og løft hovedet med op. Løft din skulder. Lad os kigge til højre. Hold kig til venstre. Og kom hele vejen ned. Hænderne til kobra. Drej lårene indad. Pres ned i vristen. Pres ned i hofterne. Sug navlen mod rygsøjlen eller væk fra gulvet. Skuldrene mod himlen, og så start med at løfte dit hoved. Prøv at holde forbindelsen i benene og maven. Ræk brystet frem og åbne op. Kommer lidt op til babykobra. Albuerne krammer ind, ånder ud og kommer ned. Det gør du to gange mere. Du må gerne gå højere op. En gang til. Kommer op. Gå så højt op. Det er rart for dig. Ånder ud og kommer ned. Så du starter med at være sådan virkelig omhyggelig med at finde benene, forbindelsen. Mave og bækkenbund for række, brystet ud og skuldrene væk fra ørerne, albuerne krammer ind, og måske bruger du armene lidt mere. Ånder ud og kommer ned. Lad os skubbe os hele vejen op og tilbage. Pres ned dine hænder, kom op på alle fire. Send hofterne, sædeknoglerne mod din hæle. Pres godt ned i hænderne, lad os gå mod et hundestræk. Læg vægten frem i armene, løft hofterne op og tilbage, skyd hoften tilbage. Og gå på stedet. Og lad hoften danse lidt fra side til side. Og så bare find en helt almindelig hund. Lad os løfte vores hæle lidt. Hold vores knæ en lille smule bøjet, så vi føler det med hoften, der rækker op og tilbage, en lidt overstrakt knæ. Pres ned dine hænder. Prøv at se, om du kan lade bagsiden af armen ikke søge mod måtten, men væk fra måtten. Og så lad hovedet hænge på linjen. Tog maven ind. Okay, indånding. Rul frem til en høj planke. Man kan gå direkte til Vasistasana, når man har brug for lige at komme i gang. Så tager man venstre fod lidt frem. Rul over på højre fod. Sørg for, at du ikke kollapser anklen ned, men mere prøver at sende store tåen mod jorden. Pres ned i højre hånd. Man kan blive her og løfte sine fingerspidser. Eller igen prøve at lægge vægten over i højre side. Bred skuldrene åbne. Send energien op igennem fingerspidserne. Er det rart for nakken bare at kigge lige frem? Gør du det, ellers prøv at kigge op mod hånden. Åbne op. Så for den arm, du står på, også breder sig ud. Kommer tilbage til midten. Du vil gå direkte til sideplanken, Vasistasana. Eller måske skift ben. Gå højre fod lidt ud til siden. Læg den vægten over i venstre arm. Løft hoften. Men prøv at vælge at brede venstre skulder ud, samtidig med at du breder højre arm op. Trækker vejret. Og lidt styrke i dag. Okay, kommer tilbage til midten, ned til planken. Læg vægten lidt frem, læg knæene i jorden. Og så lad os læne brystet lidt frem, og igen tænk navlen mod rygsøjlen eller væk fra gulvet. Og så løft skuldrene mod loftet, det du langsomt kommer hele vejen ned på måtten. Vi tager en kobra igen, stræk dine ben. Zoom maven ind, løft brystet. Og åben. Kommer ned. Så tager skulderstræk, ræk højre arm ud til siden. Mere intens kaktus. Måske lidt for at passe på skulderen. En mini kaktus. Bare lidt bøjet albue. Løft venstre ben. Og rul over til højre for skulderstræk.
Tænk på at fylde højre lunge op. Tag en til indånding. Ånder ud. Åh, kommer tilbage. Vi rækker den venstre arm ud til siden. Lille knæk i skulderen. Bøj højre ben. Og læner mig tilbage. Jeg gør den ikke fuldt på grund af mikrofonen, men du læner dig bare så meget tilbage, som du kan. Trækker bare op. Nu presser lidt ned i håndfladen. Aktiver musklerne. Tag en ekstra indånding. Og når du kommer tilbage til midten, så hælder den under panden. Og så træk vejret godt ned i maven, så maven skubber ned i gulvet. Man har sådan en fornemmelse af, at du sådan prøver at trække vejret ud i huden, ud i... Jeg kan næsten tænke det, som om det er ud i fingrene, ud i neglene. Dyb indånding. Og hele kroppen bliver fyldt op med plads og dyb udånding. Dyb indånding. Nå, dyb udånding. Slip omkring dit korsben. Ja, okay. Tag hænderne tilbage til kobra-position. Løft skuldrene mod loftet. Kram albuerne ind. Pres godt ned i hænderne. Altså underbøj tæerne. Og så vælger du selv, om du bruger styrken, skulderbladene ind i kroppen, maven mod bagsiden, til at virkelig skubbe ned i armene og komme op på alle fire, eller om du skubber ned i armene og kommer op til planken. Så vi skubber ned og kommer tilbage til hunden. Og så lad os bare gå fødderne hele vejen frem for os til måtten og finde en god bred hofteafstand. Og bare bøj lidt i dine ben, spred dine tær, bøj lidt i benene og send inderlårene bagud og væk fra hinanden. Okay, tag en indånding og ræk brystet frem og læg ud gennem toppen af hovedet og på udåndingen. Fold forover. Slipper nakken. Hæng arm til at række og brystet frem. Kan du tåle holde en ben lidt bøjet her, og så på udåndingen vold lidt mere. Igen under ind. Og folder forover. Nu ruller op, bøj benene, sådan læg vægten ned i benene, i knæene, i fødderne, pres ned i benene, og så rulle halen ind under dig selv. Kom hele vejen op, og så lad armene række højt op. Og nu hænderne til hjertet. En gang til, lad armene brede dig ud, det er helt liv energi. Op i fingerspidserne, som om neglene med stråle med energi, række opad. Og nu hænderne til hjertet. Så tager vi armene, vi fletter fingrene, tager armene om bag ved nakken. I nakken, det er mere kranekant end baghovedet. Samler albuerne. Trækker albuerne lidt tilbage, så dybe armhuller. Og så prøv at tænke dig, lidt bøjet knæ, så prøv at tænke på den øvelse for skulderbrug, vi lavede, hvor vi prøvede at skubbe hovedet ned i måtten. Prøv at skubbe hovedet lidt tilbage her, og mærk, hvordan det kan hjælpe dig med at sende skuldrene tilbage, men også kan give dig kontakt til mavemusklerne. Den der styrke i at holde hovedet. Bruge hovedet. Også mentalt. Så bare fræs hovedet lidt blidt tilbage og mærk. Du faktisk er nødt til at måske nærmest stå imod. Have lidt modstand i ben og mave. Giv slip igen. Og indånding, lad armene række. Og så sænker du hoften tilbage til Utkatasana. Så sænker du godt tilbage her. Jeg begynder at blive ret vild med Utkatasana. Det er fordi, det er for at åbne hofterne, inderhoften. Så vi trækker ligesom vægten godt tilbage, lårene ind i hoften, så prøver vi at se, om vi kan brede ballerne ud, som om vi trækker inderlårene bagud og væk fra hinanden, for at brede ballerne ud, men uden at flytte knæene. De bliver, hvor de er. Så du sætter dig godt tilbage. Du kan suge maven ind her. Okay, skub ned mod jorden på en indånding. Stræk din ving. Og ned hænderne til hjertet. Det gør vi lige igen. Sænker hoften tilbage. Utkatasana. Inderlårene bagud og væk fra hinanden. Bred dine baller ud, bred din lænd ud, sug maven ind, ræk armene ud efter energi, ud igennem fingerspidserne, ud igennem neglene. Okay, herfra folder vi forover, bare lidt. Halvvejs ud, fletter fingrene, strækker armene godt tilbage. Hvis du har foldet ned, så bare bliv der. Send brystet frem med at række armene tilbage.
Og så folder du hele vejen for. Løfter skuldrene op mod himlen. Presser godt ned igennem dine fødder. Slipper nakken. Lad os gå samme vej op. Bøj dine ben. Sænk hoften godt tilbage. Find halv ryg til parallelt til gulvet. Sænk hoften godt tilbage. Sug maven ind, send hjertet fremad. Og så stræk dine ben. Kom hele vejen op. Så armene ræk med op. Og nå ud hænderne til hjertet. Lad os gøre præcis det samme. Utkatasana. Sænker hoften godt tilbage. Bred den. Så der godt tilbage. Armene tilbage. Fletter fingrene modsat. Og så her, lad os starte med at åbne brystet, læn dig halvvejs fremad. Prøv at se, om du kan sende brystet fremad, men også suge maven væk fra lårene. Og så kom hele vejen forover. Løft skuldrene op mod loftet. Hold dine ben bøjet, måske drej lårene ind, eller har du lidt mere overskud, kan du begynde at løfte midten af baglårene lidt mere op. Og så plante hænderne i jorden, op på fingerspidserne, indånding brystet frem. Gå venstre ben tilbage og kommer tilbage til hundestrækket. Okay, rækker højre ben lige tilbage, bare til vandret. Spreder tæerne. Inderlårene peger op, store tæerne peger ned. Toppen af lår mod bagsiden. Ræk ud gennem foden, spred dine tæer. Måske bliv her, eller måske prøv at række lidt højere op. Ræk hoften med tilbage. Og så på en udånding fra hunden, træk ned ind til brystet hele vejen frem mod planken. Og træder frem. Bagerste knæ i måtten. Et twist. Læn dig lidt frem i venstre hånd. Og så ræk højre arm op og til siden. Og skyd brystet fremad. Åbn op. Skub mod jorden. Alt der rører jorden skubber ned. Åbner op. Okay, så tager du armen lidt foran næsen. Den der fornemmelse af at plukke skulderen tilbage. Tag hånden ind bag ved hovedet. Her åbner skulderen, albuen sig. Så prøv at trække albuen ind til hovedet. Og så tænk på at skubbe hovedet lidt til, skubbe armhulen lidt tilbage, hovedet lidt tilbage i din hånd. Og se om det kan hjælpe dig til at skyde brystet mere fremad. Når du føler, at du begynder at aktivere en bagoverbøjning, træk forreste fod og bagerste knæ ind mod hinanden. Åbne op. Super. Og nu sæt hånden i måtten. Lad os løfte bagerste ben. Væk fra gulvet. Og så står lige her med fingerspidserne i jorden, eventuelt på klodser. Ned lige over din ankel, send brystet frem. Og så bare gør dig lang i kroppen. Pres lidt mere ned i benene. Send hjertet fremad. Okay, lad os række højre arm med ud. Bare altså længde, længde, længde. Okay, tag hånden tilbage igen. Send bagerste hæl i jorden og kom over til venstre. En ydmyg krigerposition, hvor vi lige sender højre knæ godt ud til siden og krammer fødderne ind mod hinanden. Okay, prøv at suge igen halen under dig og maven op, som om du ville gøre dig lidt rundrykket her. Så sug maven væk fra gulvet. Bliv her, eller begynd at række din arme. Hvis du mister maven igen tilbage, find maven. Ræk din arme ned mod hjørnet og venstre måtte. Du kan tænke på at kramme hoftebenene ind mod hinanden. Højre hofte ind mod midt, men hold højre knæ godt ud til siden. Send hofterne godt tilbage. Ræk hjertet fremad. Det føles, at overkroppen er i hundestrækket, men benet er i krigerstilling. Cool. Kom tilbage til midten. Helt parallelt. Løft bagerste hæl. Og så begynder at sænke godt, gør lidt afstand lidt kortere. Sænke godt ned gennem benene. Og så bare kom hele vejen op til Crescent High Lunge. Og der armene rækker op. Og så hænderne tilbage til måtten. Og find et hundestræk. Og så bare lige gå lidt på stedet. Nu fik højre ben lidt meget. Og lad hoften danse lidt godt og lang i ryggen. Modsat side. Række venstre ben lige tilbage, spreder tæerne. Måske sænker du det ned til vandret, aktiverer benet ind og løfter baglåret. Bliv her, eller prøv at se, om du kan holde aktiviteten og løfte benet lidt mere op. Måske løft hælen, du står på, og træd frem mod planken, foden i jorden, bagerste knæ ned. Klar til et twist. Læg armen, væk den over i højre hånd. Og begynd at kramme dine ben ind mod hinanden. Og ræk din venstre arm ud til siden. Sådan et twist bagoverbøjning her. Du kan blive her. Eller prøv at lade armen komme om bag ved hovedet. Albuen lidt ind til hovedet. Alle armhulen tilbage.
Og så kan du nærmest være at lade hovedet hvile tilbage i din hånd. Skud brystet fremad. Så du bruger den modstand fra baghovedet til hånd til at lade hjertet række fremad. Og kommer tilbage igen. Hænderne i måtten. Løfte bagerste ben op. Prøv altså at løfte, nogle gange overstrækker man lidt hoften, så prøv altså at løfte lidt for højt op, så du nærmest føler dig dyb i lysken, overdrevet meget. Så kan du altså trække halen ind under dig, venstre hofte ind under dig. Pres godt ned gennem benene, og så bare række venstre arm ud. Stræk dig langt. Send hjertet fremad. Og det er lige den her, der går i venstre baglår, kan jeg mærke. Okay, kom tilbage til midten, bag os hele jorden, og kom op på dine fingerspidser og gå ud til højre. Læg mærke til venstre knæ, gerne vil med ind. Prøv at holde venstre knæ godt ud til siden. Træk fødderne ind mod hinanden og ligesom sug maven op. Nærmest som om, du vil runde baghjertet. Du kan blive her. Prøv at holde kram hofterne ind mod hinanden. Venstre knæ godt ud til siden, og måske gå hænderne ned mod hjørnet af matten. Og står sådan din inderlov bagud og væk fra hinanden. Okay, kom ind til midten igen. Løft bagerste helt parallelt. Og så havde vi den her umodbydelige overgang til lunge og videre op til crescent. Det sagde jeg bare, fordi jeg synes, det blev lidt hårdt for venstre baglår. Det kan I sikkert også godt mærke. Tænk på noget andet. Skyd energi op igennem hænderne. Lange fingre, negle, der skinner med energi. Super. Under ud hænderne i måtten og kom tilbage til hunden. Indånding frem til planken. Kom ned på knæ. Astangasana. Knæ, bryst, hage. Knæ, bryst, hage. Glid ned på maven. Kobra eller hundhoveder. Åbner forsiden. Rækker ud af lænden. Åbner op. Længt ud gennem toppen af hovedet. Og kommer tilbage til hunden. Tag tre åndedræt i hunden. Pres godt ned gennem din hænder. Dyb indånding. Når ud en. Dyb indånding. Og to. Og tre. Indånding, løft din hæle. Kig frem. Hop eller gå hele vejen frem. God hoftebredde. Det betyder, at den godt må være lidt bredere end hoftebredde. Send hjertet fremad. Sug op i lår og mave. Og på udåndingen. Fold forover. Lad os rulle op. Bøj benene. Og pres ned i fødderne. Kom hele vejen op. Lad armene række op. Og så lad os herfra prøve at løfte vores hæle. Og bare lige mærke energien, der strømmer ned mod gulvet, mens du rækker opad. Og kommer tilbage. Okay. En tanke til pranic healing. Lad os bounce. Så vi bøjer vores ben, og så jeg tager lige lidt fat i bækkenbunden. Og så står og bliver bounce og sørger for knæene bare ud over anden tår. Og bare mærk det mig godt sådan. Hans fornemmelse af rygsøjlen får det dejligt. Og kurve i lænden, og du lader gulvet bounce med dig, så det måske bouncer tilbage op igennem benene. Det her skulle være rigtig godt for vores rygsøjle. Og vores, ja, vores fysiske krop. Og det giver også sådan noget god jordkontakt. Okay, bare kom tilbage. Lige at lukke øjnene et øjeblik i tadansana. Mærk dine fødder. Og energien, der strømmer. Bred lænd, bred ryg. Så lægger du vægten over i højre ben. Du kan bare åbne øjnene. Og så lige så stille løfter du dit venstre ben. Så du kan tage fat i det. Jeg kan godt lide at løfte højt op, men det er for at slippe min venstre hofte. Men prøv at se, om du stadigvæk kan stemme ned i dit højre ben. Og gør dig stærk, lang i kroppen. Og så træder vi tilbage til lunge, til crescent lunge pose. Så vi lader bare benet række hele vejen tilbage og finder måtten. Okay. Og så lad os lægge hænderne på knæene og kramme vores fødder ind mod hinanden og suge maven ind. Og så kan du lade armene række op. Okay. Hoften sænker sig ned. Række armene op og løfter hjertet.
Så lad os sænke det bagerste knæ i jorden. Flæt dine fingre og kom ned på dit lår. Så skyder du ryg. Så du presser godt ned i dit højre lår og skyder ryg, suger maven ind og prøver, så du kan løfte baghjertet op. Virkelig få fat her. Det gør, at du skal trække halen lidt mere ind under dig. Hold det. Og så holder du den forbindelse i maven og fletter fingrene. Hvis det er for meget det her, det er lidt mere intens, så bare åbne armene lige op. Fletter fingrene, rækker armene ud og bliver ved med at holde min mave og presse ned i benene og række opad. Så det er option her. Et venstre lårben tilbage, holder maven og strækker dig langt ind i kroppen. Eller måske lader hoften falde helt frem i anjaneyasana. Prøv at strække dig ud af lænden, løft baghjertet, for meget at komme op til lodret. Bliv ved med at løfte baghjertet, bliv ved med at presse ned i højre fod. Måske, hvis det føles okay, kig op og åbne op. Løft hjertet. Løft brystet, løft ud af lænden, ræk armene opad, åben op. Og så lad armene række ud til siden. Og gå mod run and stretch. Brystet bliver fremme, du flekser forreste fod, så når hoften tilbage, åbner. Spreder tæerne. Lad os tage en dyb indånding her. Du kan holde højre ben bøjet. Du kan også prøve at lade hovedet falde ned mod knæet. To mere i bevægelse. Indånding, brystet frem. Og når ud. Indånding. Og når ud. Okay. Den kommer frem. Knæet over anklen. Løft bagerste ben mod lunge. Sæt bagerste hæl i jorden. Vi går mod ydmyg kriger her, så man kan blive nede med sine hænder i jorden. Eller måske presse ned fødderne. Kom lidt mere op. Flæt fingrene om bag ryggen. Løft brystet. Kig lige frem. Eller kig op. Åbne op. Og så folder du forover. Jeg holder mit højre knæ godt ud til højre. Og bøjer ned. Kan altid sætte hænderne i gulvet. Prøv at løfte dine skuldre op mod loftet. Løft baghjertet. Kram højre hofte ind mod midten og hold højre knæ godt ud til siden. Okay, kom halvvejs op. Hænderne i måtten. Løft bagerste knæ. Okay, så har du en mulighed for at gå direkte tilbage. Jeg siger lige først direkte tilbage til lunge, high lunge og træde frem og finde bjerget. Eller måske gå frem mod en prep til kriya 3. Send vægten fremad, løfte bagerste ben, holder højre ben bøjet, holder venstre fod tå som sådan en vægtstang, sug maven væk. Bliv her og send hjertet fremad, gør dig lang i kroppen, eller måske begynder at komme hele vejen op til kriya 3. Prøv virkelig at sende brystet fremad, være så parallelt i hoften som muligt. Lang ryg, og så bare kom hele vejen frem, løft knæet op mod brystet, og sænk foden tilbage. Giv dig lige et øjeblik i bjerget stilling. Jeg kan sikkert godt mærke, at det højre baglår her er mere varmt brændt. Jeg har arbejdet i forhold til det venstre. Tænk på at brede ballerne ud, brede sædeknuder her. Og læg vægten over i venstre ben. Vi skal til modsat side og løfte dit højre ben op. Og tage fat. Og skub godt ned igennem venstre ben. Det knæet behøver slet ikke være så højt. Det kan også bare være lidt løftet. Prøv at slippe ind i højre hofte. Og så læg vægten over i venstre ben. Virkelig bøj benet. Find din tyngde ned igennem venstre ben. Og send din højre fod tilbage til high lunge. Og lad armene række op. Prøv at lade det bagerste lårben være bøjende eller sådan. Løftet det gerne med opad, mens du strækker dig op af energi og liv op igennem fingerspidserne. Vi bøjer vores knæ, fletter vores fingre og lægger dem ned på låret. Skub ned og se, om du kan løfte bagsiden af hjertet. Du er interesseret i at finde, det kan være, der strækker i låret, men du er interesseret i, at det her hoften ikke overstrækker. Den er måske mere, lidt mere dyb, så træk den lidt tilbage. Så stadig indre lårene tilbage, løfter baghjertet. Okay, hold en forbindelse, og så lad armene strække sig ud af og op. For meget på skuldrene, lidt mere frem, eller måske bare parallelle håndflader mod hinanden i skulderbredde. Sug navlen mod rygsøjlen, skub ned gennem benene og stræk siderne lange.
Prøv lige at lade halen være tung, lade benene ground og række op igennem toppen af hovedet, så arbejde for at gå ind i kroppen, ligesom vi gjorde med baghovedsiden og nakken tilbage. Eller du kommer fremad. Og se om du kan række ud af landen. Der er fornemmelse at have kontakt til maven og strække sig ud af landen. Løfter hjertet og åbner op. Bliver man presse ned igennem benene. Der hvor de er, åbner op. Og så lader du armene komme ud til siden, fingerspidserne i jorden. Går mod runner stretch, løfter tæerne. Og sender venstre hofte tilbage, stræder, drejer låret lidt ind, og man kan blive her med lidt bøjet ben, presse ned i hælen eller på en indånding. Stræk lidt mere, ræk brystet fra. Og på en udånding, fuld forover. En gang til, og nej. Når ud, folder forover. Nå. Forover. Kommer frem igen. Foden i jorden. Venstre fod i jorden. Knæet lige over anklen. Løfte bagerste ben op. Løfter lidt for højt. Sæt hælen i jorden. Så og humble warrior, ydmyg kriger, bliv her. Eller måske lige presse ned. Kom lidt op. Flæt fingrene om bag ryggen. Lige meget vægt i begge ben. Skyd brystet frem. Åbne op. Og kom forover. Venstre hofteben. Kram det ind mod midten. Men venstre knæ ud til venstre. Løft dine skuldre. Lige meget vægt i begge ben. Stærke ben. Slipper nakken. Slip tankerne. Det går det fint. Ikke tænk fremad. Okay. Kom lidt op. Fingerspidserne i munden. Okay. Og så lad os lægge vægten frem i venstre ben. Løfte bagerste ben til vandret. Du kan klodser under hænderne. Send hjertet frem, at du kan blive her. Prøv at tænk på at trække din venstre hæl lidt bagud, og din venstre lægmus lidt fremad. Højre ben er vægtstang. Bliv her. Eller begynd at komme op til kriger 3. Klar til at løfte mig lidt for højt op. Løft benet, løft brystet, skuldrene til bagsiden. Gør dig lang i kroppen. Skyd energien ud igennem venstre fod. Ræk brystet fremad. Og så herfra træk ned hele vejen frem foran brystet. Løft det op. Og kom tilbage. Lad os lukke øjnene, og så bare lige bounce igen. Om der er sådan en måde lige at give slip på indtrykkene, give slip på tankerne. Må godt have et landesvej. Og så bare begynde at gøre det lidt mere frit. Så også kan være det armene, skuldrene, hænderne, kæberne, lyde på. Okay. Vægten over i højre ben, vi går mod træet. Løft dit venstre knæ op. Og så tager venstre knæ ud til siden og placerer fod til inderlår. Hoftebenene krammer ind mod midten, peger fremad. God kraft ned gennem dit ståben. Foden behøver ikke være helt op på inderlåret, den kan sagtens være længere nede, men husk ikke på knæet. Sædeknuderne i niveau og finder hænderne foran hjertet. Prøv at presse ned i foden. Jeg vil ikke sige, at du skal løfte hælen, men prøv at presse ned i foden, som om du en dag skulle løfte hælen. Hold hele foden presset ned, som om du vil gøre dig længere forbindelsen. Og se om du stadigvæk kan slippe din venstre hofte. Energi op igennem toppen af hovedet, så lad os række armene op. Og tænk på igen, at der er liv helt op i fingerspidserne, som om der er så meget energi, at neglene nærmest lyser og skinner med energi. Og op igennem toppen af hovedet. Okay, kommer hele vejen tilbage til center. Og vi skifter side. Løft højre ben op. Løft højre knæ op. Tag knæet godt ud til side. Fod til inderlår. Eller et andet sted på benene. Kram fod og inderlår ind mod hinanden. Sæde bred lænd. Sæde knuder niveau. Og så begynder jeg at presse ned igennem foden. Nogle gange tager det en ind mod center, fordi indersiden af foden også lige får lidt kontakt. Husk at holde vægten over til venstre. Og så prøv at se, om du kan presse ned, som om du en dag tænker, at jeg presser så meget ned, og en dag løfter min hæl sig op. Så meget balance har jeg i kroppen. Bliv her, eller lad armene række op. Grounding ud gennem benene, energi og frihed op igennem.
toppen af hovedet. Og så bare kom hele vejen tilbage. Fødderne i måtten. Hvis du vil, kan du samle fødderne helt ind. Spred dine tær. Drej lårene lidt indad. Knæene peger fremad. Og så lad sådan en armene række højt op. Og stræk dig langt her. Åbn op. Og så på en udånding. Drej lårene indad. Kom hele vejen ned. Fingerspidserne i jorden. Eller på klodser. Eller hovedet fold forover. Bøjer dine ben. Kommer ned og squatter. Hænene løfter sig. Og så kan du prøve at se, om du kan kramme knæene ind til dig selv. Og så hovedet ned til knæene, så må du vil runde ryggen her. Kommer hele vejen ned og sidder. Så vi nede og sidde, hvor dejligt var. Okay, vi skal lave lidt mavebøjninger. Det er altid farligt, når læreren siger, at det er dejligt. Okay, det er bare en lille variation af Navasana. Så jeg tænker, at du er fin. Kom lidt tilbage. Zoom maven ind. Prøv at mærke din inderlår, at du flytter ikke din knæ, men du presser ned i fødderne og tænker på at kramme hofteben eller inderlår ind mod hinanden, så du aktiverer. Du kan være, at du sidder og gør det her, og det er det. At du lige sidder her og sender skuldrene tilbage og løfter brystet. Det kan vi lige alle sammen prøve. Mærk, hvordan maven er aktiveret, og den der kan udfordre dig at gå lidt tilbage. Kom op. Det princippet er det samme. Du kan repetere det en gang til. Eller måske begynder at løfte dine fødder op til vandretter. Jeg spreder min tær og krammer ind, men uden at flytte mine knæ, og lænder mig lidt tilbage her. Måske bliver du her, måske samler du benene. Kram ind. Kram ind. Bliv her eller fuld, når bare sådan noget stræk ud af. Drej lårene ind af. Pres fødderne ind mod hinanden. Åbne op. Løfter hjertet. Okay, kom hele vejen tilbage. Og så lad os bare samle fødderne ind til Baddha Konasana. Løft hofterne op og tag knæene godt ud til siden. I åbner hofterne lidt her. Så du kan nærmest holde vægten i dine arme og løfte ballerne lidt. Så du vil gerne have lidt længde i lænden. Okay. Vi går ind i Sukhasana, og det kan være, at du heller vil i Siddhasana, så knæene lidt mere op til siden. Prøv at se, om du kan få dine knæ ind på linje. Eller underbenene parallelt. Du kan lige tage inderlårene lidt ud til siden. Lad dig komme lidt støtte ind. Måske sidde på noget, eller støtte ind under lårene, hvis det føles som om, at det er stramt. Nogle gange er det ikke bare stramt, men der er et eller andet, der er låst. Og så fingerspidserne i jorden, og så sådan ligesom helt blidt. Find noget længde i siden, hvor du lægger åndedrættet op i toppen af brystet. Og så skyder du brystet fremad og åbner op. Hvis det føles rart, så lad hovedet falde hele vejen tilbage. Og løft dit hjerte. Åbn brystet, smelt mellem skulderbladerne. Og kommer hele vejen forover og ned over dit ben. Og slip din nakke. Men der med din intention, eller bare det her yoga-praksisen, er for at gøre godt i kroppen. Så du vil placere kroppen der, hvor det giver mening for åndedrættet at komme hen. Der er ikke en anden idé om, at du skal et sted hen, hvor det måske ikke føles rart. Der er brede lænder. Jeg vil ikke sige brede lår, men det der fornemmelse, at det gør mig bare bredt ned ved sædeknuderne. Og dine ben egentlig bare er foldet ud derfra. Okay, lad os tage to åndedræt mere. Fra nu dyb indånding ned i lænden. Giv lige så lang tid til udåndingen. Bare tage hænderne under skulderen, og så rulle op og og luk øjnene og find noget længde i lænden. Så strækker vi forreste ben ud
Og bøjer venstre ben ind til sådan en, ja, nu siger sasana. Spred dine tæer og træk højre lår lidt ind i hoften. Ræk armene opad. Pres godt ned igennem benene, zoom maven ind, og så drej dig bare en lille smule til højre. Prøv at kigge over skulderen, bare kig lige frem, der hvor brystet peger. Igen her, så stimulerer vi igen lidt psoas, fordi vi twister. Så skal vi bruge i vores forbøjning. Vi bøjer forover ved at bøje vores højre ben. Trækker maven, løfter op i bækkenmunden, træk maven væk fra lår, og så tager hovedet ned til knæet. Måske finder du et super dejligt, nødvendigt stræk her, ved at tage hovedet ned til knæet. Så kan du blive her. Det kan også være, at du holder hovedet til knæet, og så lige så selv begynder at strække lidt mere ud. Så det er lidt mere hovedet til knæ stilling, end det er brystet fremstilling. Bare mærk bagsiden af benet, der søger jorden. Og måske et stræk i ryggen eller i baglåret. Nu tager ind til indånding. Og giv slip. Kom op. Bare stræk det andet ben ud og ryst benene lidt. Måske også ballerne. Hvad der føles godt. Vi skal først have sukhasana til modsat side. Så de her vinduesvisker og ben, det er ligesom bare for at løsne benene i hoften. Skal vi have den anden side, så venstre ben forrest. Kom op og sid, måske inderlårene lidt bagud og væk fra hinanden. Bare giv dig tid til at finde din stilling, og nu klar hænderne tilbage. Løft brystet åben op. Løfter hjertet. Lad hovedet falde tilbage, hvis det lige også var rart. Lad os give tid til det. Du kommer bare forover, når du er klar. Træk vejret. Forestil dig, at du kunne trække vejret ned i maven og stammen løfte huden i lænden, så meget luft kom op i lænden. På udånding prøv at give slip også i lysken i hofterne. Lad knæene bare få lov at blive tunge. Kom. Jeg sagde to åndedræt mere her, undskyld. Dyb udånding. Dyb indånding. Giv slip dyb udånding. Brug tiden. Kom op. Nu strækker jeg venstre ben ud. Højre ben ind til en janusiasasana. Og tæerne peger opad. Træk dit venstre ben lidt tilbage. Stræk det opad. Og så twist kroppen til venstre. Bliv ved med at grounde ned mod gulvet og løft ind i maven. Lang rygsøjle. Så kigger du frem, bøjer dit venstre ben, så løft op i maven, som om den ikke måtte ramme låret, i hvert fald teoretisk, og så lader du hovedet komme ned mod knæet. Det kan være en fordel at blive her og bare finde et godt stræk i ryggen. Og måske begynde at strække benet lidt mere ud. Du kan stoppe på vejen, det behøver slet ikke være helt strækt. Kan slippe dine hofter og ben.
Tag en indånding. Og en udånding. Tilbage. Nu får du lov at vælge, og det er lidt af den årsag, at jeg et tiden er gået. To, at jeg ikke kan rulle på ryggen med mikrofonen. Så du kan vælge at rulle på ryggen frem og tilbage. Og så kan du måske ende på ryggen og bare tage en pause, eller du kan ende i en forbøjning og strække ud. Eller du kan lave kamelen ostrasana, det vil sige en bagoverbøjning, eller noget, der ligesom masserer din rygsøjle. Begge to er godt for ryggen, så vælg det, du har brug for. Det er sådan en, skal lige løsne lidt, en forbøjning ender du med, måske eller liggende på ryggen, eller lidt mere bryståbne, finde løftet for maven, giv plads. Så vælg en af dem, og så mødes vi nede på ryggen. Så hvis du tager ostrasana, så kommer du op på knæ. Drej din lår lidt indad, så står den der fornemmelse af bred lænd. Brede baller. Ligesom vi startede med i skulderbrug, at aktivere baglåren ved at presse ned i fødderne. Prøv at se, om du kan finde den samme aktivitet. Så løfter du i bækkenbunden, tager en indånding, gør sidekroppen lang, og prøv ligesom at lægge åndedrættet op i toppen af brystet. Suger maven mod bagsædet. Og begynder at sende skulderbladerne, samle bunden af skulderbladerne, sende skulderbladerne ind, så du begynder at skyde brystet frem, som om du prøver at lave en kobra. Bliv ved med at presse ned i benene, bliv ved med at løfte hjertet, bliv ved med at åbne op. Det kan være, at du bliver her, og det kan også være, at du skal armene hele vejen tilbage. Bliv ved med at prøve at række ud af lænden, bliv ved med at prøve at løfte hjertet, bliv ved med at prøve at holde maven. Kig lige frem, eller måske lad hovedet falde hele tiden vejen tilbage. Tre åndedræt. Løft hjertet. En. To. Og tre. Dyb udånding. Læg mægten tilbage i benet. Pres ned i dine ben. Løft brystet. Hovedet kommer til sidst. Og kommer ned i en Child's Pose. Ligger du i en forbøjning, så kan det også være, at du vil med i en Child's Pose. Brug dine hænder, så du kan få hoften lidt mere tilbage mod hælene. Bare giv slip. Lige så stille, skub dig op og sid med hoften til side, og så skal vi ned og ligge på ryggen. Tiden er ved at gå, så hvis du ikke har så meget tid, så vil jeg bare gå direkte til shavasana. Har du lidt mere tid, så tager du lige og laver et inderlovs hoftestræk og et twist med os andre. Så vi kommer ned og ligger på ryggen. Bare lige mærke, hvordan det føles. Det kan være, at du lige har lavet en bagoverbøjning. Det kan være, at du lige har rullet på ryggen og allerede ligger hernede. Hvis du ikke har et bånd, så kan du bruge din hånd i stedet for. Så vi bøjer højre knæ op til brystet, og så trækker du lige knæet ind til dig. Altså du kan trække dig lidt ind mod midten. Bare sådan at sprede tæerne, brede lænden ud. Lidt mere ind mod midten, det er sådan lidt inderdrejet måske, eller får lidt fat i hoften. Så tager du dit bånd. Hvis du ikke har et bånd, så bruger du bare din albue i gulvet og din hånd som sådan en podie til dit ben. Har du et bånd, så skubber du foden op i båndet. Og se om du kan sende højre lårben, højre hofte lidt tilbage. Lad os bøje højre ben lidt, og så lader du højre albue komme ud til siden. Få albuen i jorden. Her kan du holde med din hånd ind under underbenet, eller begynde at strække dit ben ud til siden. Så lad højre hofte, yderhofte blive ned mod fodenden, og prøv at lade tæerne pege ned mod jorden. I virkeligheden bare, fordi jeg gerne vil have et inderlårstræk her, inden du skal twiste. Så prøv at finde det stræk. Det kan være, at du skubber lidt mere ud i fodballen, lidt mere ud i store tårene.
Man kan slippe ind i yderhoften. Okay, så kommer du tilbage. Nu har du så muligheden. Der er mange muligheder i dag, det er lørdag. Du kan tage et twist ved at tage fat med modsat hånd, og så bare lade yderhoften blive nede mod foden, og så køre benet hele vejen over til siden og tage et twist. Det går lidt mere i stræk i yderhoften, eller du måske ikke har noget bånd, eller bør mere lyst til at lave universalstræk, så sætter du foden i jorden, flytter hoften lidt mere over til højre, og så kører du hele kroppen over til venstre. Og så kan det være, at du lægger en klods under knæet for at støtte din hofte. Du tager i hvert fald højre arm op langs med øret eller ud langs til højre. Er du noget med nakken, vil jeg bare kigge lige op. Det kan også være, det er rart at kigge over højre skulder. Trækker vejret. Sørg for, at din højre side er lang, så ydersiden, højre hofte, søger væk fra skulderen. Og så bare nogle gode, lange åndedræt her. Lad os tage to mere. Så kommer du hele vejen tilbage og bare lægger benet ned ved siden af det andet. Og kan lige ryste benene, hofterne. Man giver dig et øjeblik, hvor du mærker effekten på den ene side, der har lavet lidt mere end den anden. Når for en føles mest grounded. Eller bare for forskellen. Vi skal til modsat side, så du tager dit venstre ben op. Og så krammer du det lidt ind mod midten, eller bare op mod brystet. Og stadig lade området omkring sakrum være i jorden. Og så finder du din arm ud langs med gulvet, eller dit bånd. Så foden op i båndet, spreder tæerne. Her tænker jeg ikke så meget på at strække ben, jeg tænker mere på, hvordan kan jeg få venstre lårben og venstre yderhofte lidt mere ned, fordi jeg ved, at den vil gerne løfte sig op, når vi tager benet ud til siden. Du kan bøje det lidt for at styre det lidt mere, og så tager du albuen i jorden. Velkommen til at holde dit ben bøjet. Prøv så for at presse godt ned igennem højre hofte her, og måske strækker du dit venstre ben helt ud. Du skyder energien ud igennem din inderhal og din store tå. Og prøv at se, om du kan finde et stræk i venstre inderlov. Og samtidig med det, prøv at give slip i venstre hofte. Den kan du lige skal minde dig om, at praksisen er for dig, så det skal være rart her også, selvom det er et stræk. Prøv at tænke på din intention, hvis du satte sådan en, mens du trækker vejret. Nogle gange giver det at tænke på ens intention, eller minde sig om, at praksisen er for en, at man bliver lidt blidere ved sig selv, eller bliver lidt blidere ved sin krop. Der er fine balance mellem, hvornår man skal arbejde, og hvornår man skal give lidt mere plads, give lidt mere slip. Kommer tilbage til midten. Og så er det så her, du kan skifte hånd og lade benet køre hele vejen over til modsat side. Eller du kan sætte foden i jorden, komme ind i universalstræk, flytte hoften over til venstre. Twist over til højre med underkroppen. Knæet kan ligge på en klods. Og række venstre arm tilbage. Så tag det twist, der føles rart eller effektivt, det du har brug for. Og så prøv at se, om du kan imitere ydersiden af venstre hofte ned mod højre fod. Væk fra skulderen.
nogle gode åndedræt her. Tag to mere. Så bare bøj dit ben og fjern båndet til siden. Læg båndet til siden, kom ned. Og så bare lige ryst dine ben. Måske ballerne, hofterne. Og så begynder at tage skulderbladene ind i kroppen. Håndfladerne peger opad. Vi begynder at komme ind til Shavasana, vores sidste stilling, vores afspændingsstilling. Har du et tæppe, og selvom det ikke er vinter længere, eller det, ikke, det føles som om, man ikke behøver det, så kan det være sådan, der tyngde på benene, så hjælper kroppen med at ground. Kan du tage noget varmt over dig, et tæppe måske, hvis du har. Bare lige lade hele kroppen smelte ned i jorden. Der har ikke været så mange pauser i dagens hatha-klasse, så det her, det er din pause. Det er her, du skal absorbere indtrykkene, høste frugterne. Giv dig lidt plads mellem tænderne og læberne. Prøv at se, om du kan indstille kroppen på, at den skal lave mindre lige nu. Så det egentlig bare skal ligge og give slip, ground, find hvile. Man kan helt slippe på underkæben, ansigtet. Man kan tage en dyb indånding og lade knoglerne blive lidt tungere. Med midten af baghovedet bliver lidt tungere. Slap af dine hænder og fødder. Prøv at mærke den energi eller varme, du kan fornemme i kroppen. Kontakten til energikroppen. Der er lov til at være afspændt. Og prøv at lade den følelse i kroppen hjælpe dig med at slappe af. Og måske endda prøv at lade den brede ud i hele kroppen.
Tag en dyb indånding. Bare føl, du kan begynde at få noget energi ud i fingre og tær. Og giv dig tid. Det kan være, at du tager en dybere indånding og begynder at strække arme og ben. Måske armene ud langs med ørerne. Og så lad os rulle over på den ene side. Og så kan du skubbe frem med hænderne, og så kom hele vejen op og sidde. Og lad dine øjne være lukkede, og sidde med en lang ryg. Og giv slip ned i hofterne stadigvæk. Samle hænderne foran hjertet. Og lad varmen, energien fra de to hænder mødes inden foran midten, inden foran brystet, inden foran dit hjerte. Så kan du lade hagen bukke lidt ned, så du retter fokuset ned mod hjertet. Lad os mærke hjertet. Og så mind dig om den kærlighed, der er inde i dig. Den kærlighed, der er med dig. Og den kærlighed, der altid er omkring dig. Lad det være som en tak til dig selv. Lad os tage en dyb indånding. Bare give slip, dyb udånding. Og så fra hjertet kan vi løfte hænderne op mod det tredje øje. Og slappe af inde bag panden. Og så derfra kan du med hænderne synke tilbage igen. Sænke sig til hjertet. Og så kan du tage en udånding på kode forover. Namaste. Tusind tak. Og have en rigtig, rigtig skøn solskinsdag. Weekend måske. Og måske ses vi i morgen til Vinyasa. Ha' en rigtig, rigtig dejlig dag og få gensyn. Namaste.